Kommer du ikke over til mor? Rasmus, prøv at se her, hvad mor har til dig. Prøv at se der. Rabban. Prøv at se over vognen. Rasmus. Prøv lige at komme over til mor. Prøv lige at komme over til mor. Kom. Ja. Ja. Gør så alt det du kan. Hej. Hvem var der? Hej. Emilie? Emilie? Du kan dufte? Ja. Mor, se igen. Kan du dufte? Kan du dufte? Ja, hvor er du dygtig. Kan Rasmus klappe kage? Rabben, nej. Så går vi til mor. Så går vi til mor. Så kan du hjælpe mor med at filme Emilie. Hvor er hun henne? Hvor er det? Emilie? Hvad laver hun? Hov!